Perspektiv. Liv. Nysgerrighed. Dynamikker. Symbiose. Fordybelse. Samarbejde. Feltarbejde. Mangfoldighed. Begejstring. Engagement. Fællesskab. Hygge. Diversitet. Veganisme. Klima. Relevans. En biologi betyder jo læren om alt levende. Det er studiet om livet, om naturen, om alle de interaktioner, som de forskellige organismer har med hinanden og med os. Forståelsen af livet, som vi ser rundt omkring os. Og så er det også et studie, der handler om nysgerrighed og kærlighed for naturen. Der er en varieret hverdag. Der er alt fra feltarbejde, laboratoriearbejde, forelæsninger og klassetimer. Lige meget hvad du interesserer dig for inden for biologi, så har du rig mulighed for at virkelig fordybe dig i det emne, du synes er mest interessant. Det er meget mangfoldigt, og der er plads til alle sammen. Vi interesserer os for hinanden på kryds og tværs af årgang. Det er et rum, hvor man mødes omkring begejstring for det her emne. Den her begejstring smitter virkelig af på hinanden og skaber et helt specielt fællesskab. Vi er privilegeret af at have Biologiens Hus. Det er her, hvor alle mødes til en kop kaffe, en øl i fredagsbaren. Man tager en uddannelse, hvor man har en mulighed for at gøre noget godt for verden. Og en af de ting, der motiverer mig helt vildt, det er, at man har muligheden for at være med til at drive den grønne omstilling. Og det kan være på mange måder. Det kan være i forhold til biodiversitet, det kan være i forhold til klimakrisen. Det, der gør mig glad ved at læse biologi, er, hvordan verdenen åbner sig op. Så lige pludselig er det ikke bare blå blomster og tang, der er skyllet op på stranden, men ingen forglemmer mig ej, og sukkertang. Så der bliver meget mere genkendelighed ude i naturen, og det gør bare ens interesse endnu større.